Hej alle sammen hjemme i Danmark, og ja, I får sgu lige en video herfra, hvor jeg sidder i Afrika. De er lige i gang med at pakke den her vogn herude. Der er rigtig dårlig kvalitet på grund af det varmt hernede, så linsen dukker desværre. Men de er i gang med at pakke derude, og jeg er sikker på, at de ikke kan det hele på lastbilen derude. Den lille lastbil, men det er skide hyggeligt. Jeg må ikke få lov at hjælpe, så det er sådan lidt ærgerligt. Så jeg blev forvist. Det har sat mig herovre. Og så kunne jeg lige lave den her video her. Okay.